Vi skal lave en pesto. Ja. Og grunden til, at vi har valgt en basilikumspesto, altså jeg er jo lidt i middelhavs-tema. Og det, der er jo faktisk en grund til det, fordi middelhavskosten, som I måske har hørt om, er faktisk den mest effektive i forhold til at have til at sænke blodtrykket. Så derfor så laver vi en basilikumspesto. Igen er vi over i krydderurter, og det er vi jo, fordi det giver smagen i stedet for salt. Plus, der er alle de her rigtig, rigtig gode stoffer i, der faktisk har den her blodtrykssænkende effekt. Så men vi som vi talte om inden, altså man kan jo bruge alt muligt. Altså også ukrudt og skvallerkål og altså basile og... Man kan bruge... Altså der skulle meget gerne være rigtig mange krydderurter hjemme i køkkenet, men altså problemet med dem er, at de blev spist lynhurtigt. Så man skal have sådan et ret godt flow. Det her, det er 4 håndfuld basilikum, ikke? Vi sender et nyhedsbrev ud i morgen med alle opskrifterne, og der er faktisk også en super fed e-bog for dig, ja. Ja, den har jeg lavet. Altså, så jeg vil sige, at den er helt... Jeg er helt på røven over den. Den er sindssygt fin og flot og ekstrem... informativ, vil jeg sige. Så den vil jeg altså følge lige med på nyhedsbrevet i morgen, hvor vi sender alle 6 opskrifter ud, og den her e-bog. En lille mini-guide til, hvordan man kan sænke sit blodtryk helt naturligt. Ja. Jeg vil lige sige med pesto, jeg laver rigtig tit pesto derhjemme, men det er jo ikke altid, at jeg lige bruger basilikum. Hvis jeg ikke, altså, jeg kan godt finde på bare at lave en pesto med det, jeg har. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så kan det være basilikum, det kunne også være bredbladet persille, som smager sindssygt godt, og som også er fuld af nitrat, som er blodtrykssænkende. Det kunne også være ramsløg, og det kunne være rucola. Altså, bruger vi kan du lave... pesto hver dag? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det er sådan, det er mere sjældent. Oliventabernede. Ja. Jamen, den smager sindssygt godt, den er men jeg gør det en gang imellem, og det er rigtig lækkert til laks, for eksempel. Så bare sådan som tilbehør til laks. Og så, de fleste vil jo lave pesto med pinjekerner. Jeg synes, de dyre og nogle små poser og sådan noget. Og plus, at valnødder indeholder også rigtig mange fleromættede fedtsyre, som er rigtig, rigtig gode. Så hvis vi snakker blodtryk, så er valnødder faktisk et lidt bedre valg. Lige nu er det rå valnødder. De kunne også være vendt på panden, så har de ikke helt den der bitre smag. Nej, okay. Så det vil jeg nok måske en gang imellem gøre. Men lige nu, der gør vi bare det, vi putter valnødderne med herop. Vi skærer et hjørne. Vi skærer et hjørne. Der er 2 håndfulde der. Så er der rigtig meget hvidløg i pesto, og der skal 4 hvidløg i. Det her er nogle kæmpe fed. Det er det. Det er bare fed. Det er godt. Og så skal der parmesan i, og det er jo der, hvor man kan sige igen, det er jo så lidt fuld af salt, men det er også fuld af andre rigtig gode ting, som for eksempel kalk. Og smag. God smag. Så, så der skal sådan, det vi har skrevet her, det er 2 dl revet parmesan, men i og med, at det bliver revet op i blenderen, så gætter jeg, hvad 2 dl revet parmesan er. Og vi gætter på, at det her, det er sådan cirka det der. Og så er det, vi skal have en hel masse oliven, vi skal have 3 dl. Og jeg har lige et decilitermål her. Nå, du bruger decilitermål den her gang. Ja. Jeg skulle bare se det. Du må gerne. Men det er bare for at vise, hvor meget der faktisk er i. Der er rigtig meget i, og når vi nu snakker om olivenolie i de mængder her, så er det jo en meget stor del af middelhavskosten. Og det, man ved med olivenolie, hvis det er en rigtig god kvalitets, jomfru, økologisk, koldpresset, ekstra olivenolie, så indeholder den sindssygt mange beskyttende ting. Polyfenoler og... Skal du bruge mere? Eller passer det? En lille smule måske. Ja. Så den får lidt. Yes, tak. Fantastisk. Så olivenolie... Og det er jo ikke, det er jo ikke fedt, vi som sådan skal være bange for. Der er jo nogen, der er decideret fedt for skrækket, ikke? Og men det, jeg vil sige om det, det er... Altså, fordi hvis man... Altså, der, derovre. Hvis man gerne vil tabe sig, så er det selvfølgelig rigtig mange kalorier. Og det skal man være bevidst om. Man skal ikke drikke det herinde, tænker jeg. Altså, man skal lige være bevidst om mængderne her, fordi det er et pænt kaloriefyldigt måltid, vi laver med det her, ikke? Ja, det er et kaloriefyldt måltid, hvis man har tænkt sig at spise det. Ja, hvis man har tænkt sig at spise det der, ikke? Nu skal vi lige have den her startet. Sådan. Du klarer det altså meget godt. Du klarer det godt. Du klarer det da mega godt. Jamen, i forhold til det med at gøre det omvendt, ikke? Det er jo, hvis man er vant til at stå her. Ja. Det ser lækkert ud. Det ser lækkert ud. Vi har lige et par minutter tilbage. Så. Den blev meget hurtigt meget lækker, synes jeg. Ej, hvor ser det lækkert ud. Skal jeg tage låget? Yes, tak. Haps. Åh, prøv at duft. Vi skal smose.
Der er også noget af det der med ikke at spise for sengetid og sådan noget, ja, ikke? Det i forhold til forhøjet blodtryk. Er det godt? Altså, er det ikke meget godt at holde en lille pause, før man har spist? Det er rigtig, rigtig godt at spise i god tid, inden man går i seng. Det bliver svært for mig at lægge mig til at sove med den der stående i køleskabet i dag. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Sådan. Det er om ham er lækker ud, den her. Prøv nu lige at se de ting, vi har lavet her til aften. Vi har lavet knækbrød over, vi har lavet oliventabernade, vi har lavet en dejlig pesto, vi har lavet en rød smoothie, vi har lavet en grøn juice, vi har lavet rødbedebøffer. Skal du lige smage sådan en fætter her? Ej, det lyder da lidt. Nå nej, du... Jamen, det er jo droppet. Jeg har fastet lige op til i nogle dage, men det er vi så færdige med. Med mindre, at du vælger at erhverv. Nej, nej, for jeg har jo drukket det ene og det andet. Ja. Så det er jo en anden måde at få rødbeder på, der fast og flydende form. Og, jeg håber... De smager godt. At du bliver lidt klogere på blodtryk i balance.